Hvor er du heldig. Du er den heldigste i verden. Jeg skal lige til at gå hen og fyre en flaske vand i hovedet på dig, og så ringer alarmen. Okay. Men god morgen, vi skal op. Hvorfor? Vi skal ikke snide sig alligevel. Jamen, så kan du bare stå op, når alarmen ringer. Det er også rigtigt. Det er også rigtigt. Godmorgen, og velkommen til den her video. Det kan man bare ikke tillade sig at gøre på en mand, der har været i byen i år. Nej, der er ikke nogen telefon. Ja, det er fra noget, der kommanderer på. Hvad? Den her. Ej, min alarm sagde ikke ringet nu. Det er jo ikke din telefon, det der. Nej, nu okay, nu skal det okay. Nu skal vi stoppe. Ja. Hvor skal du hen? Spise frokost. Frokost? Vi skal spise morgenmad. Ja. Nå, frokost, er det morgenmad? Ja, på norsk. Okay. Så lærer jeg noget nyt. Ja. Velbekomme. Vi har fundet lidt morgenmad, vi skal have. En seriøs, lækker smoothie bowl fyldt med frugt ovenpå. Jeg er bare glad for, at vi alle sammen er kommet op nu. Åh, nu hold. Ja, virkelig hold. Selvfølgelig er vi op. Klokken er halv et om eftermiddagen. Man skal sgu ikke sove så længere end kl. 12. Buenos dias. Det er simpelthen sådan, at vi skal videre til et nyt land i dag, så er vi alligevel blevet kørt en tur i lufthavnen. Og jeg glæder mig, fordi det er et land, jeg aldrig nogensinde har været i, men Paluk har været der, og det går ikke. Så vi skal ligesom have krydset de lande, Paluk har været i, som jeg ikke har været i, så jeg også kan sige, at jeg har været der. Og det er så varmt. Heldigvis er det ikke lige så varmt i det nye land, vi skal besøge. Det er også en meget mærkelig måde, jeg har pakket på. Det er fordi, man skal være vældigt i det nye land. Vi er bare. Jeg skal ikke gå og sparke til din kuffer. Det skal du ikke. Det skal bare ikke sparkes til. Og nu skal I huske at få dem hele vejen med den her gang. Ellers så bliver jeg virkelig, virkelig, virkelig arig. Og okay, han har styr på dem der. Hvordan kan vi stole på? Ah, han ser godt nok lidt mystisk ud. Jeg er fandme bange for, han godt lige kan finde på at have lange fingre og så lige snuppe lidt, når vi er gået. With this you pick it up the bugger to the final destination. Jeg ved ikke, om man kan sige, at turen den starter en lille smule kaotisk ud, fordi vi når knap nok igennem security, inden vi modtager den her mail. Og jeg ved ikke, om det bare for at være provokerende, at de skriver på tysk eller hvad det er. Det giver faktisk ingen mening, fordi vi er fra Danmark, og flyselskabet er fra Holland, og det er helt væk. Men i hvert fald, vi skal først lige en tur til Panama, og derefter fra Panama til Amsterdam. Og det fly fra Panama til Amsterdam, det er så blevet rykket 3 timer. Ej, det kan jeg ikke overskue. Men det er helt forfærdeligt, fordi nu har vi kun 55 minutter i Amsterdam Lufthavn til at nå vores næste fly. Det bliver maks presset. Det bliver maks presset, også fordi, at når man kommer fra Panama, vi skal både igennem paskontrol og jeg ved snart ikke hvad, så... Og næsten endnu værre, det her, vi skal sidde og vente 5,5 timer i Panama, og det er en forfærdelig lufthavn. Jeg prøver lige at snakke med direktøren her i lufthavnen, om vi kan gøre et eller andet. Hej, det er mig. Hej. I hvert fald, vi skal først lige en tur til Panama, og så må vi se, hvad der sker. Men dårlig start. Dårlig start. Jeg kan godt mærke det, at det bliver en meget lang rejsedag, så jeg har lige været ude og investere i et dovendyr. Et dovendyr nakkestøtte. Altså, det er det vildeste, jeg nogensinde har fundet. Ja, men det bliver så dejligt, at jeg kan få den her på ind i flyet, og det så bare læne mig tilbage. Og se lige den små poter dernede, Det er jo ikke poter, det er lange negle. Det er ikke dovendyr. Hvis jeg havde været så misundelig, så havde jeg bare købt en til. 200 kroner. Den bedste investering, jeg nogensinde har lavet. Ej, jeg sover allerede. Det er en ny maskot på kanalen. Gracias. Ej, kan du tage den på? Og på hovedet? Det er vildt, det her. Er det ikke omvendt, den skal vende i? Det her, det skal være ud af. Sådan der. Okay, det er faktisk det fedeste, det her. Okay, nu mener jeg det endnu mere. Det er faktisk min for evig tid. Nej, det er min, det her. Okay, sådan en vil jeg sige. Ola, ola, ola. He's a face and throughout. Muy bien. His name is Jørgen. Jeg skal ikke stå og slå ham i hovedet så mange gange. Vi har fået nødgangen. Dovendyret bringer allerede held. Der er en hund nede under vores sæde. Der er en hund nede under mig. Eller ikke en hund, undskyld, en rotte. Ciao. Ankommer til Panama. Jeg sov hele vejen. 5 timer her i Panama. Skal vi lige ind i kapellet en tur? Okay, det er faktisk sjovt det her. Og så har man lige sådan en lille en, som man lige sådan kan lige tørre fødderne af, inden man lige går hen og sætter sig foran. Er du ikke blevet konfirmeret, eller hvad? Jo! For penge? Hvad? Det er vores, den her skurflade 10-7, flyver nu klokken 6 minutter over 10 om aftenen. Skal vi i lounge, mamme? Hvad? Jeg tager dig med. Tag med det, din far. Tusind tak. Tak for. Hvis det der dovendyr, det ikke bringer held, altså ved jeg ikke hvad. Vi mødte 2 danskere, der tog os med herind på deres sådan kort. De kunne åbenbart tage 2 gæster med gratis. Må jeg smage?
5 timer senere, lounge er overstået. Gracias. Gracias. Og nu kommer vi ud. Hold da op til en helt tom lufthavn. Der er jo ikke et øje her, mor. Det var da helt vildt. Venner, vi skal til gate 135. Det er fuldstændig sindssygt, så stor den lufthavn den er. Hola. Hola. Momme, ja. Har du været på toilet, inden du skulle ud og flyve i lang tid? Nej. Nej, okay. Det var bare lige der med sidste gang, da vi fløj herover, at det var 12 timer, hvor jeg skulle holde mig, fordi jeg havde spist 4 Joe and the Juice sandwich inden. Man kan også lege. Nu dør jeg seriøst af varme. Der er ingen aircondition i den her lufthavn her. Oh. Til gengæld så er der folk, der overhaler. Jeg var så tæt på lige at komme tilbage. Vi sidder ekstremt langt nede i flyet, allerværst. Og der er måske 300 personer sådan foran os, som skal ud, inden vi kan komme ud af flyet, når vi engang lander i Amsterdam. Du skal bare have den her på hovedet, og så skal du begynde at sove, for så bliver du godt humør din lille nye hjørnebamse. Jeg vil sige, den har bragt held med sig indtil videre, og jeg håber lige, den kan give os lidt mere held, så vi når det næste fly. Antiklimaks, det her. Vi er lige landet i Amsterdam, og så har vi fået beskeden om, at det næste fly er så forsinket. Så nu kan det være lige meget. Nu når vi det uanset hvad. Det endte med at blive ekstremt forsinket, det her fly også. Men det er også en helt dyr Ryanair, der skulle med. Flyet blev faktisk næsten 2 dage forsinket, eller det blev i hvert fald meget forsinket. Det der, det kan man ikke tillade sig. Du har lige købt. Undskyld. Jeg ved heller ikke, om I har opdaget det, men det er simpelthen Portugal, vi skal til. Og fordi det er Ryanair, så er de endnu en gang placeret os hver for sig. Så nu sidder jeg bare midt i det hele her og snakker til et kamera. Men Paluk har fået en vinduesplads, så nu vil jeg lige prøve at se, om jeg ikke kan sende kameraet op igennem flyet op til Paluk. Will you maybe pass the camera to my friend up there, this guy? Thank you so much. Thanks, buddy. Halløjsa, så kom vi sgu en tur op til Jonas her op til far. Det er også meget rart at være heroppe. Det er her, hvor vi faktisk har styr på tingene. Jeg har betalt lidt ekstra, for jeg godt kan sidde oppe på en mor. Mor, man sidder nede i pøbel. Han sidder nede ved alle rotterne. Vi er landet her klokken 21:28. Thank you, bye-bye. Oh, en fornøjelse at komme ud i varmen. Her kan man faktisk godt gå i t-shirt, selvom klokken den er 9:30 om aftenen. Det er ikke fuldstændig brandvarmt ligesom i Costa Rica. Det har så også sin charme. Hvad fanden? Momme! Hvorfor skal vi gå op ad trækker? Det er fuldstændig bistand. Er du klar over, hvor dyrt det er at købe sådan en der for flyselskaberne? Man kan være sikker på én ting. Når man ser Ryanair, alt er på det billigste niveau. Det er helt prydeligt, det der. Hola, hola. Hola. Mi amo Jonas. De snakker portugisisk. Are you at the airport? Yes, we are. You can take the pillow. Ah, men se en vældig bil, hvor man kommer ind i. Så er man kommet til Europa. Jamen, det er man. Er nu værd? Det mener jeg. Den skal ikke dernede, hvor bilen kører. Okay, hvad er det der? Kan du slikke det her? Hej. Vi skal have vores lejebil nu. What about the one over there, can bring? This red? One? Yeah. No, very expensive. This It's is... also a big motherfucker. Yeah. Vi står jo ligesom lige nu ude, eller ligesom bilforhandler. You're going to keep the small one? Okay. I know you. Are you recording me with my glasses on? Don't do that, then I look old. We are ready? Yes. Thank you very much. You don't have to worry about anything because you have full insurance, okay? Muchas nice. Gracias. Thank you so much. See you. See you. Bare hang op i den, og så smed den ind der, og så lukker du lige efter loven. Ja, så skal du lukke i der, og så det er lige 3 døre. I den lukkes, den lukkes, den åbnes. Hold op, så sidder man her godt nok. Jeg sidder langt tilbage her. Der er nogen, der har ligget og sovet herovre. Det kender jeg jo nok alt til. Men så kom vi langt om længe til Portugal. Virkelig, virkelig lang rejse. Og vi har fået vores lejebil her, og nu de næste par dage, der skal vi simpelthen bare faktisk til nogle møder. Vi skal på business tour her i Portugal. Det bliver spændende, jeg glæder mig. Altså lige nu der sidder jeg bare og nyder sådan en lækker bil. Det er en ryger. Det er ryger. Der er i hvert fald en eller anden, der er smøgende. Men det er med fuld forsikring, så det ikke er sådan, man må gerne ryge herinde. Det er bare utroligt, for der er stort fedt ryger. Nej tak, skal det lige der. Det er faktisk rent nok. Men ja, nu vil vi køre hen til vores hotel, sove, og så ses vi bare i vores næste video. Du skal ikke sidde og lyse ind i kameraet. Nej, det er undskyld. Undskyld, venner. Adios. Adios.